Sky Solution, din virksomheds samarbejdspartner. Mød Jens. Jens er iværksætter. Som forretningsdrivende har Jens hele tiden masser af bolde i luften. Derfor er det vigtigt, at hans EDB-udstyr hele tiden er i orden, hans hjemmeside er opdateret, hans data er sikret ved nedbrud, og at hans software er simpelt og altid let tilgængeligt. Jens har en gammel EDB-løsning, som er langsom og kun kan tilgås fra kontoret. Derfor bruger han meget tid på administration, som han hellere vil bruge på sine kunder. Jens, brug nu Sky Solution. For med Sky Solution kan Jens nu få en ny computer og professionel printer med scanner til at scanne sin bilag ind, e-mail og kontorpakke med den nødvendige software til at klare alle de administrative opgaver, hjemmeside eller webshop, så hans forretning er synlig på nettet, økonomiske ydelser, så Jens kan holde styr på regnskabet, og fjernsupport, så han altid kan komme videre med sine opgaver. Sky Solution opsætter alt software i skyen, så de kan tilgås fra tablet, mobil eller PC. Så Jens kan altid klare alle de administrative opgaver på farten. Det betyder også, at skulle der være brand, lyn eller EDB-nedbrud, så går dataene ikke tabt, da alle data ligger sikkert i skyen. Nu kan Jens slappe af, da han har valgt at få alle sine administrative værktøjer fra ét sted. Sky Solution, din virksomheds samarbejdspartner.